Tak fordi I er kommet. Det her det er jo meget, meget specielt. Måske især for mig. Det synes vi alle tre, det er. Jeg synes alligevel, det er mere specielt for mig, fordi det er jo begge kunstarterne, som ligesom flyder ind over mig. For det første, denne her udstilling her, den repræsenterer et liv for mig som forfatter, som jeg ikke kunne have været uden disse billeder her. Hans kunst og hans nærhed og det kreative miljø, han skaber, er hele grundlaget for min skrivning. Ellers kunne jeg ikke. Jeg plejer at sige to ting. Uden Hanne eller uden hørelse, så var jeg ikke forfatter. Der sker så det fantastiske her, at vi bor i Barcelona så 4 måneder om året, og så langt ude, jeg vil sige i Shangri-La, der bor denne her helt vidunderlige kunstner Michael Kirkegaard, som deserterede Danmark for 16 år siden, tror jeg det var. Eller mere endnu. Og Michael, han lever derude sådan med sin installationsgrund og sådan noget, og alle savner ham herhjemme. Jeg synes, det kunne være så fantastisk at lære Michael rigtig godt at kende. Vi tog derud, og så sidder jeg på hans toilet en dag. Og kigger jo ud over landskabet her, og i et rum, der bare er granit på alle vægge. Og så falder mine øjne på det her. Og jeg tænker, det er dog et fantastisk stykke kunst, det her. Har han må lavet det, og hvad må det er? Og Michael siger, jamen, jeg lavede en skulptur til Odense. Det var prinsessen på ærten. Det var meget flotte granitsten og ting og sager oven på hinanden. Der var falset ind en lille ært ovenpå. Der lå der sådan en lille prinsesse ovenpå. En masse puder af bronze. Jamen det der, det er til mig selv, siger han så. Det er den sidste sætning. Det er den rigtige historie. Det er, og ærten kom på kunstkammer. Hvis der ikke er nogen, der har taget den med til, eller sådan noget. Jeg spørger så Michael Kirkegaard et stykke tid efter. Må jeg have lov at købe det her stykke kunst her? Det vil jeg være vældig glad for. Det fik jeg lov til. Det står så i vores forfatterhus. Og jeg fik den idé at spørge Michael, om det kunne tænkes, at jeg kunne formå at bestille ham til at lave det her, som jeg ikke har set selv overhovedet på noget tidspunkt. Nemlig den sidste sætning i hver af mine 3 første standalone bøger. Alfabethuset om takket guderne, Washington-dekretet. Og sætningerne, de står sikkert inde på kassen, eller ikke? De står på kassen, ja. Så det her, det er en lidt bævende, fordi det er 1,5 til 2 år siden, at jeg bestilte Michael til det. Og så lang tid er man om det, når man er en rigtig dygtig kunstner. Og tager sagen fuldstændig alvorligt. Og så vil jeg overlade ordet til dig, Michael. Fordi nu kommer der afsløringer lidt, og hvis jeg besvimer, så behøver det ikke at betyde, at jeg ikke kan lide det. Men det er jo svært at gennemgå det her arbejdsforløb meget, meget kort, fordi det er jo omfangsrige romaner. Kære Jussi, tak for ordene, og Hanne også. Og Hanne og Jussi, og Jussi og Hanne, som du startede med at sige, den ene uden den anden kender jeg ikke. Og I hører sammen. Og tak Hanne for det her store arrangement. Og tak for at være med. Jussi sendte mig en e-mail efter de har været ude at besøge mig, og jeg kender historien nu med ærten. De 3 sidste sætninger fra de 3 første standalone-bøger. Alfabethuset, hvor den sidste sætning, det var de sidste stråler i en doven dans for Alfabethusets allersidste simulant. Den anden fra Hun takkede guderne. Den hed i sin tid, det må jeg godt sige, Firmaknuseren. Ja. Og den sidste sætning, og hun takkede guderne så inderligt og dybt. Og så er der den 3. bog, Washington-dekretet, hvor den sidste sætning er, du ved, hvor jeg er. Så, og det er meget store bøger, det er meget omfangsrige bøger, det er meget dokumentariske bøger,
og det er meget autentiske bøger, og der er utrolig meget information. Altså, det er jo selvfølgelig også fiktion, men alt efter hvad jeg læser er bundet i dokumentariske, reelle historier. Jeg starter med at læse en af Hun takkede guderne, men da det ikke er den første, så starter jeg med at snakke lidt om Alfabethuset, som handler om kort fortalt, jeg skal prøve, 2 engelske flyvere, der styrter ned over Tyskland under 2. verdenskrig. De overlever, men for at overleve, må de tage identitet af 2 tyske generaler, som er døde, så de tager deres navn. Derfor bliver de nødt til at simulere og bliver indlagt på et hospital, psykiatrisk hospital, hvilket medfører de første eksperimenter med klorpromazin, altså antipsykotisk medicin, og elektrochok. Det bliver så samtidig en måde for dem at overleve, da de ikke behøver at sige noget. Så tager vi den af nu, og så ser den sådan ud. Nej! Det jeg har gjort er, at jeg har vendt op og ned på gulv og loft. Og den genstand, der ligger derinde, er faktisk en mundkrejle, det man putter i munden på folk, der får elektrochok. For at de ikke skal komme til skade. Så det her er med graffiti lavet diagrammet for, altså det molekylære diagram for klorpromazin. Og her er navnet Agnes. Og på den anden side har vi rosetterne fra loftet, så jeg bliver op ned på gulv og loft. Hold da op, hvor er den smuk. Synes I ikke? Jo, det er helt fantastisk. Og Hun takkede guderne er en meget kompliceret historie, som umiddelbart handler om firmaknusning, umiddelbart handler om El Al flystyrt Boeing 747 den 4. oktober 1992 i boligkompleks uden for Amsterdam. Jeg kan ikke udtale navnet på det boligkompleks. Vejle med mere. Ja. Og thalliumforgiftning, altså faktisk meget alvorlige, men også meget autentiske, reelle ting, som vi oplever ofte, desværre. Jeg ved ikke, hvornår den sidste døde thalliumforgiftede russiske et eller andet. Han døde for 10 år siden, men det sker hele tiden. Hele tiden, det er et meget smart middel, faktisk. Så umiddelbart først hovedpersonerne er Peter de Boer og en indonesisk anden generations indvandrer i Amsterdam fra Indonesien, Niki Lansat. Det er hovedpersonerne, og firmaknusning og El Al flystyrt og thalliumforgiftning og de ting, der sker i historien, er jo meget vigtige ting, men det gik op for mig hen ad vejen ved at gennemlæse den her historie flere gange, at egentlig var det ikke det, der var røntgenbilledet af historien. Det var i virkeligheden en kærlighedshistorie. Og at hele firmaknusnings temaet og de ting, der sker, er for at beskrive en personlighed, eller 2 personligheders forvandling og ændring ved at møde hinanden. Den sidste sætning er, og hun takkede guderne, så ender de dybt. Og det foregår i en flyvemaskine på vej til Indonesien. Hele historien har løst sig. Historien er vel egentlig en blanding af hollandsk high-tech og indonesisk shamanisme. Og vel, det er vel grundessensen af det. Forfædrenes ånder og shaman, hvad hedder sådan noget, når man forudser fremtiden? Spådom. Ja, shamans spådom for en hel generation i en familie. Så der lavede jeg den her.
Hold. Denne her er meget, det er den vigtigste. Jamkarat. Ja, han er virkelig vigtig. Og de to andre hører sammen, men har været blevet skilt for os derude. Men. Washington-dekretet er vel, alle historier er jo topaktuelle, evigt aktuelle historier, altså i virkeligheden og temaer. Men Washington-dekretet er jo lige her inden november i dette år, vel med det amerikanske præsidentvalg ret aktuelt. Sætningen, jeg fik af Jussi, er, du ved, hvor jeg er. Altså meget kort fortalt handler det om en guvernør, eller det handler virkelig om en kvinde, en pige, der hedder Dougie Rogers, som vinder en konkurrence, en tv-konkurrence, en amerikansk sådan en reality-tv-konkurrence, og hendes præmie er en rejse til Kina med guvernøren Bruce Jansen, og hans kone, og en journalist, og en pensioneret politimand, og måske et par andre, jeg ikke kan huske lige. Bruce Jansen ender med at blive amerikansk præsident, og han har et hold omkring sig, som er mildest talt ret uhyggelige rådgivere, og de formår at få aflyst folkets forfatningsmæssige rettigheder. De bliver sat ud af drift i hele USA. Det skal jo forhindres, de her mennesker skal jo styrtes, så Dougie Rogers og hendes venner, politimanden og journalisten, og en ung mand, som hun bliver forelsket i, de går i aktion, og de får afsendt et missil til allersidst, som rammer Det Hvide Hus. Det vil sige, der i virkeligheden Det Hvide Hus bliver bombet og ligger delvis i ruiner. Der kommer så en ny præsident, men hvad der sker er, at denne her gamle præsident, han bliver forvist og lever i eksil på en ø i det Caribiske Hav. Og det viser sig faktisk, og det er derfor, du ved, hvor jeg er, at han, jeg kan næsten bedst sammenligne det med, hvad jeg tror, der skete med Putin i Rusland, de 4 år, hvor han ikke var præsident. Der kom en anden, sådan en skyggepræsident i virkeligheden. Og der er så i det Hvide Hus, bombede Hvide Hus, en skyggepræsident, som hver dag er i forbindelse med præsidenten i eksil på den ø i det Caribiske Hav. Og så lavede jeg den her. Da politik jo er de leger jo med os, ikke? Altså det er en leg, så er alle ingredienser er legetøj. Jeg vil sige det sådan, at guldbudaen er meget, meget vigtig for historien, og guldpilen er meget vigtig for historien, fordi på den rejse i Kina, som denne her pige starter med at vinde, der giver Bruce Jansen hende en guld souvenir Buddha, som journalisten udhuler og putter sit telefonnummer ind i munden på, i tilfælde af, at hun har brug for hjælp, eller brug for hans assistance. Og guldpilen er politimanden, der har en dartpil, han har fået. Vennerne har fået den forgyldt som evigt minde på gode kampe. Og de er med til simpelthen at få reddet verden. Så. Må jeg godt lige give ham kluse nu? Altså, tænk at have sådan en hjerne, der kan udtænke. Jeg har jo 3 bøger. og tænk at være så kompromisløs, for de var alle dog sindssygt lækker lavet. Og jeg ved, at Michael har været overalt. Altså, jeg vil tro, den lille plade der fra flyet, den har voldt der problemer, eller hvad var det? Der har været nogle materialer... Der har været nogle... Nej, jeg vil nok sige, at det, der måske rent produktionsmæssigt har været svært, er værkstederne i Spanien. Ja.
Men jeg tror, ja. Men jeg bliver nødt til lige nu at sige tak til Thomas. Hvor er Thomas? Hej Thomas. Hej. Thomas er min nabo og god ven fra bjergene uden for Barcelona. Og han er møbeldesigner, møbelsneker og har hjulpet mig gevaldigt. Og det er ham, der har udført de 2 træsokler. Træsoklen til Washington-dekretet er jo en fri fantasi af træpanelerne i Det Hvide Hus. Og Lego for at få lov at bruge det. Hold væk Terrazzo. Hvor er Tom hen? Hvor? For Terrazzo-soklen. Meget glad. Tak. Og så er der, jeg bliver nødt til også at sige Aeroplastics and Structures, Aerospace Products, Townsville, Australien. De er her ikke. Og hvilken forbindelse? Flyborg. Ja. Og... Hvad? Ja, det har vi ikke. Stenene kommer fra Tyskland. Nå ja, altså ja. Stenene kommer fra Tyskland, sagde du. Jeg kunne ikke... Terrazzoen er lavet her i Danmark. Fordi i Spanien var det ikke muligt at lave en terrazzo, som stemmer overens med historien, som foregår i Sydtyskland. Fordi stenen er anderledes i Spanien. Den vil se helt anderledes ud. Det er andre sten. Alle der så retter på det tidspunkt under krigen havde sådan noget terrazzo-brud. Alle var. Så jeg besøgte Tom og bad om, han kunne lave en terrazzo-sokkel i den mest almindelige, kedelige, industrielle hospitalsinstitutionsterrazzo. Fordi det foregår på, ja. Jeg kan sige her og nu, at når jeg engang afslutter den ene bog, jeg er i færd med, der hedder Q-serien, som i virkeligheden er 10 kapitler. Når den sidste sætning kommer, og den har jeg allerede, så skal du i gang igen. Jeg har den. Ja. En fantastisk sætning. Skal vi så lave en aftale, at jeg læser først, og så får jeg sætningen til sidst? Så skal du læse alle 10 i rap. Jamen, det gør jeg. Ja, okay. Tusind tak. Og jeg kan sige, at jeg er sindssygt rørt, men jeg er altså også meget, meget glad, fordi det vil jeg elske at se på hver eneste dag, hvor jeg arbejder. Tak, Michael. Og tak, fordi I vil være med til det her bevægende øjeblik for mig. Og skål! Og så er der jo så frit spil til at gå rundt og være i haven og drikke, hvad I vil, og spise, hvad I vil. Jamen det gør det, Og her der har vi Washington-dekretet. Du ved, hvor jeg er, hedder den sidste sætning. Og det er jo præsidenten, som er gået i eksil, men som stadig er en skyldig præsident, som alle skal også rådes. Der sidder han her i sit karelske hus, men samtidig med mindelser af Det Hvide Hus herinde. Det Hvide Hus, som er styret sammen. Udagen, som Dr. Rogers får med en telefonnummer i, som hun skal smadre, og som vil vide noget. Støbt i Lego, og det har han så fået at vide, at Lego er i orden, i aluminium, altså Lego-plader i aluminium. Og så med en sokkel, der er en kopi af panelerne. Hvem er det? Nej, hvor er det fantastisk. Er det? Jo. Jeg var helt rørt. Altså, jeg var sgu rørt. Det var helt tydeligt. Det var ikke forberedt. Men er det nu, altså... Det skal til hver tid stå. Det er fordi, du heller ikke altid er sure på mig. Ej, hvor er det så. Det kan godt være, det er kontorhus. Nej, men kontorhus. Det sker mange spændende ting. Men altså, når jeg nu siger det, så tænker jeg bare, at vi ses. Jeg må gå tilbage til det igen. Hvornår vi ses? Der er nogle dage måske, hvem ved? Ja, altså, I er ærlige. Det har været sjovt. Det har været rigtig længe. Du kan jo spørge. Det har været fantastisk. Det har været sjovt. Jamen det gør det, det er.
Jamen, det gør det, det er. Ja.